Så det er måske det, vi skal være ude efter, ture og tænke det absurde og noget. Velkommen til Visionernes Eksperimentarium. I et lokale på et hotel i København mødes 30 eksperter fra både den offentlige og private sektor. De kender på forhånd ikke hinanden, men over de næste timer skal de i fællesskab udtænke en vision for en vigtig del af fremtidens sygehusvæsen, Patienternes Hus. Et projekt, som er udgangspunkt i tankerne om patienthoteller. Og sidst men ikke mindst, så skal vi have stemt om, hvordan synes vi så, hvilke visioner skal vi videre med, hvilken en af dem er bedst. Hvad kan vi sådan committe os til her i det her rum? Center for Sundhedsinnovation i Region Hovedstaden står for projektet om Patienternes Hus, og undervejs hjælpes de 30 deltagere af 2 eksperter i idéudvikling. For at tænke nye visioner skal vanetænkningen nemlig sættes langt uden for døren. Det konkrete mål er, at vi skal skabe 2 til 3 servicekoncepter, som skal udrulles og faktisk også testes efter 2 år, eller faktisk inden for de 2-årige forløb. Og det skulle gerne være noget, hvor både virksomheder og det offentlige byder ind, så det er et offentligt-privat samarbejde mellem hospitaler, kommuner og virksomheder. Gæsterummet. Patienternes Hus skal blive en del af fremtidens sygehus. Et hus fokuseret på patienter med flere diagnoser på én gang. Noget, som nutidens specialiserede hospitaler har svært ved at takle. Jeg vil godt lige vende tilbage til effektivt, fordi det er jo et meget godt ord, men det er måske ikke så charmerende. Jeg måske, men alternativet måske kunne være innovativt, fordi det står mere fremadrettet. I eftermiddag skal de 30 eksperter starte med at tænke visioner for, hvad Patienternes Hus egentlig skal indeholde. Vi skal tvinge dem til at tænke lidt ud af boksen og tænke i at lave metaforer, bruge nogle metaforer for, hvad man kunne forestille sig, man kan lave i Patienternes Hus. Og for at give dem inspiration til det, så får vi dem til at tænke grundigt over, hvad man gør i andre brancher. Interaktiv booking og bonuspoint. Altså, kan man tvinge et system igennem, hvor det er patienten, der i højere grad selv bestemmer, hvordan den her rejse skal tilrettelægges. Fremtidens Patienternes Hus skal være til gavn for patienterne selv, men også for samfundsøkonomien. Udgifterne til sundhed er under pres, og kan patienterne med flere diagnoser behandles mere effektivt, gavner det den samlede økonomi. Det er vigtigt at hensyn også til at tænke i, at vi kommer til at mangle ressourcer i fremtiden, både penge og hænder. Det vil sige, jo flere ressourcestærke patienter vi kan opbygge, som kan gøre nogle ting selv andre steder end lige præcis på den traditionelle hospitalsgang, desto mere kan vi løse af de samfundsmæssige udfordringer, der er. Eller den brændende platform, som vi også kalder det for. Er der noget til hinder for, at ansatte på et patienthotel i virkeligheden er hotelpersonale uddannet, men med en overbygning på en let form for medicin, eller ikke medicin, hvad hedder sådan noget, altså at man kan hjælpe? Det kan man jo også overveje, om det skal det. Altså skal det ligge... Jeg synes, der er rigtig meget i gang i rummet. De er enormt optaget af det her med Patienternes Hus, og jeg kan også høre, at de kommer ud. De kommer simpelthen ud over den der vanetænkning lige nu. Det er sådan i små bidder, og der skal lidt provokation til og sådan noget, men der sker noget lige nu. Motivation. Hvad var det, den kom ind under? Undskyld. Jamen, det var historikken. Det var historikken. Ja. Udlicitering, den er vigtig. Ja, udlicitering, det var vigtigt. Ja. Den tog jeg ikke komme ind. Nej. Det er nødvendigt at starte lidt op i helikopteren, som vi gør i dag. Til gengæld tror jeg også, at det er vigtigt, at vi i løbet af relativt kort tid får identificeret nogle fælles trædeflader, sådan så vi får noget konkret at samarbejde om og få lagt en handleplan for det. Erfaringsmæssigt så går 1,5 års tid rigtig stærkt, medmindre vi hurtigt får slået nogle søm i. Men da vi skulle hoppe over og lave de nye, gode, innovative idéer her, så blev det sgu svært for os. Altså, der var ingen tvivl om, at rammevilkår, lov, DRG-takster, kultur er en barriere. Vi kunne rigtig meget finde barrierer for at komme videre i de her forløb. Jeg er lidt overrasket over, hvor lidt innovative vi har været i måden at processe på. Vi har været i et forholdsvis mørkt rum, uden frisk luft, uden mulighed for at bevæge os ud i naturen. Vi har været meget stillesiddende. Det er meget modstridende i forhold til, hvordan jeg normalt arbejder og opfatter kreativitet og innovation og samarbejde. Dækker familier det, at vi skal have pårørende med ind over?
Jeg synes, det har været rigtig spændende. Jeg synes, vi har været meget aktive alle sammen. Jeg synes, der kom mange gode og kreative tanker og idéer og inspiration fra mange felter. Jeg har også siddet sammen med nogle andre fagfæller, hvor vi tænker helt anderledes. Dagens udkom af de første visioner til indholdet i fremtidens Patienternes Hus, skabt i et samarbejde mellem den offentlige og private sektor. Jeg synes, det er gået godt. Jeg synes, det er gået godt, selvom det selvfølgelig er diffus, men det kører i bølger. Og det skal være diffust, før det kan blive til noget som helst, der ligner noget. Så for mig mentalt fungerer det fuldstændig planmæssigt, selvom jeg ikke er en del af styregruppen. Så jeg er meget tilfreds. Nu tager Center for Sundhedsinnovation hånd om tankerne i den videre proces frem mod udviklingen af fremtidens servicekoncepter. Hej.